Velkommen tilbage sammen den 6. december. Jeg tror, vi hopper lige lidt i det spanske nu, end sammen igen. Lad os prøve at komme ind med det. Arriba! To, en lads. Ej, en San Miguel, en rigtig, en af mine favoritter. San Miguel. Especial. Den er på 5,4%. Jeg kan lukke. Eller bare... Det er den højeste, vi har haft indtil videre. 5,4, hvis jeg ikke husker helt forkert. Det er en lys øl, den er, men det er en god klassiker. En god klassiker. Er nogen mangler? Ja, de mangler. Jeg elsker det. Jeg har bare lidt sådan spole, mand. Kan man lide spanske øl? Godt. Nå. God cola. God cola. Der er Pablo Escobar, han er også spansk. Hvad er både? Skål, herre. Bare en damer. Skål, mand. Skål, mand. Cheers. Åh, den er god, den her. Det her, det er noget for sig. Det smager øl, det her. Det er det første øl, jeg synes, man kan smage noget i. Smager all inclusive. Ja. Det smager af min tid hjemmeværet. Hjemmeværet? Og det var en god wow. Salut. Det smager ikke så meget, men det er lige en eftersmag af det sødme. Jeg har så god minder med den her. Ja. En uge i Spanien. En uge i Spanien, ja. Det er jo på godt skidt. Godt skidt. Godt skidt. Mest godt. Tak, jeg har nu sponsoreret en tur til Spanien. Ja. Meget gerne. Spis duos. Det ved jeg sgu ikke. Altså, skal den... Hvad er bank rating-mæssigt? Se om den slår nogen af de andre. Er der i gang med drik? Gullet? Ja, altså, jeg synes egentlig, den er ret god. Godt sagt. Altså, nu er jeg ikke helt med på, at den der skal være på første plads, men jeg vil ikke skubbe de andre ud, jeg ved det ikke. Nej, jeg vil sige, Viborg Ryghus, jeg hader fra sidste år. Så jeg er klar på at tage ned på... Bare tage den væk. Bare tage den væk, ja. Og så på den anden plads. Jeg synes stadigvæk, at den første, vi fik den der Blue Dog, det var ikke noget imponerende. Nej. Så jeg forstår stadig, at den står på første plads. Jeg er klar på at give den Magnus første. Magnus ikke imponeret. Jeg er ikke imponeret. Og det ved vi altså, det er ikke godt. Ja. Det ved jeg sgu ikke. Jeg er måske lidt enig med Magnus, siger jeg faktisk. Skal vi flippe køjen eller hvad? Bum, den bliver. Den bliver? Det gør den ikke. Nej. Hvad siger du, Bang? Skal Blue Dog af? Eller hvad? Altså, hvad er muligt? Er det, at San Miguel kommer på første? Ja, og så Blue Dog. Det er det, vi snakker om lige nu. At San Miguel får første, og så rykker hele vejen nord og ned. Men jeg er klar på, det er klar på. Det er den der klamme bananpiste. Ja, det forstår jeg ikke. Den trigger mig. Jeg vil hellere den der på tredje pladsen, end den der bananøl. Men er det det, vi gør? Vi rykker en tand ned med alle sammen, så? Det synes jeg. Fordi det kan jeg godt stå ved. Ja, det kan jeg også stå ved. Det var godt. Det er vedtaget. San Miguel får den første, den spanske favorit. Vi havde jo en borgerkrig i 1916. Ja, jeg var der. Ja. Vi afslutter dagens episode. Tak for i aften. Skål. Skål.